et jordskælv er en hyperakut katastrofe. Det rammer jo pludseligt uden forvarsel, og der er rigtig mange tilskadekomne på én gang. Jordskælv kan opstå over hele verden, men de rammer altid de fattigste lande hårdest. Jeg har været udsendt med lavede grænser flere gange. Sidste gang var det til Nepal, efter det store jordskælv, som ramte landet. Til enhver tid har lavet grænser en stab af medicinsk personale, logistikere, vand- og sanitetseksperter, der står parat til at blive sendt ud til katastroferamte områder med kort varsel. Min opgave i den første uge, jeg var der, det var at rejse ud med helikopter og besøge de små landsbyer ude i bjergene, som var blevet ramt af jordskælvet, og se, hvad deres behov var. Det er naturligvis svært fra luften at se, hvor der er brug for hjælp. Men vi kan jo se, hvor der er mange ødelagte huse. Det kan man se fra luften fra en helikopter. Så vil vi typisk lande det sted og simpelthen spørge os frem. Det er bestemt svært at kommunikere med befolkningen ude i landsbyerne. Ofte var det faktisk sådan, at jeg på engelsk måtte tale til min tolk, som så oversat til nepali, til en lokal, som så kunne oversætte fra nepali til det lokale stammesprog. På den måde så kan det blive ret vanskeligt at lave en konsultation. Umiddelbart efter naturkatastrofen er der ofte brug for en kirurgisk indsats. Det kan være efter jordskælv, hvor mennesker er blevet såret under sammenstyrtede bygninger. I den akutte situation handler det for kirurgerne om at redde folks liv og lemmer. Der er ofte også brug for almen medicinsk hjælp efter en naturkatastrofe, især hvis klinikker og hospitaler er blevet ødelagt under katastrofen. Det kan dreje sig om fødselshjælp til gravide kvinder, det kan dreje sig om kroniske sygdomme, patienter, der skal have behandling, lige så vel som mindre skader. Der arbejder vores hold ofte med mobilklinikker og forsøger at opsøge de områder, hvor katastrofen har ramt. Når vi kommer ud til de små landsbyer, som er blevet ramt af jordskælvet, så ser vi jo typisk, at alle husene er brast sammen. Det kan godt være, at det er varmt om dagen, når solen skinner op i bjergene, men om natten bliver det meget koldt. Så derfor så er det meget vigtigt, at menneskene har nogle tørre og varme steder, de kan bo. Og det betyder, at de skal have en eller anden form for presenning, en eller anden form for dække. De kunne selv skaffe træ ved at gå ud og fælde noget træ og bygge sådan et skelet, som de så kunne lægge presenninger ud over. Men presenningerne var vi nødt til at bringe ud til dem. Der var også en landsby, hvor vi faktisk bragte i alt 300 telte ud over 2 dage med lastbiler. Lavet grænser sender psykologer ud efter naturkatastrofer for at støtte voksne og børn i den tid, det tager at behandle den meget voldsomme oplevelse, de har været igennem. Efter naturkatastrofen bliver Læger Uden Grænser i området og hjælper den berørte befolkning, indtil deres eget sundhedssystem igen kan tage over.